Så talte du også det der med, altså man skal sammensætte en bestyrelse, så ja. Den hele tiden har de kompetencer, som i den givende situation matcher virksomhedens behov. Jeg kan bare, altså det kræver jo, man kan selvfølgelig få professionel hjælp til den slags, men det kræver også, at man selv ligesom forstår virksomheden ja. Ret grundigt. Og der kan jeg bare mærke, når jeg taler med CEOs, også dygtige mennesker på højt niveau, jeg kan tydeligt høre forskellen på, om de har været der i kort tid, ja. Eller om de har været der i lang tid. Og når folk har, CEOs har været i en virksomhed i lang tid, så kan man tydeligt høre, at de virkelig har fået en dyb forståelse af, hvad det egentlig går ud på. Er det ikke super svært, hvis man er ret ny, eller bare kun kommer 4 gange om året, og egentlig forstå, hvad går det her egentlig ud på? Det er super svært. Og det at komme i en bestyrelse de første 1-2 år er rigtig, rigtig hårdt arbejde. Og jeg vil også sige, da jeg startede i fonden, nu var jeg sådan set allerede i ALK's bestyrelse, før jeg kom i fonden, så det hjalp lidt. Men, og så trædte ind både i Lønbæk og Falds bestyrelse. Det var nogle år med virkelig en stejl indlæringskurve, hvor at, altså jeg husker tydeligt, at jeg sad med bestyrelsesmaterialet og Wikipedia ved siden af, for at se, hvad ordene betød, og så alt det, jeg overhovedet kunne. Det er en meget stejl indlæringskurve. Jeg tror ikke, du som bestyrelsesmedlem kan forvente på noget tidspunkt at komme lige så dybt ned i virksomheden, som en direktion er. Det kan du ikke. Men du bliver simpelthen nødt til at forstå de grundlæggende mekanismer. Hvad er det, der driver virksomheden? Hvad er det for et marked? Hvad er det for nogle fordele, man har i forhold til andre? De ting, det bliver du simpelthen nødt til at komme ned i og forstå. Og hvad gør man? Sætter man sig sammen? Man sætter sig, for det første, så sørger man for at få et ordentligt onboarding-program, hvor man kommer ind og taler med de enkelte områder og får et par timer med hver. Det giver sådan noget grundlag, og det giver om ikke andet en hel masse noter, man kan gå tilbage til, fordi det er rigtig meget input på en gang. Så det skal man gøre. Så skal man, i det til, hvis det er børsnoterede virksomheder, så kan jeg klart anbefale, at man prøver at få finde den sidste kapitalmarkedsdag frem og kigger den igennem. Simpelthen, det de jo normalt, ligger normalt et eller andet sted hos virksomheden. Det er også en rigtig god ting, fordi der går virksomheden dybere ned. Og så bliver man bare nødt til at blive ved med at spørge. Det kan godt være, at det er svært, når man lige starter en bestyrelse, at blive ved med at stille spørgsmål. Dumme spørgsmål. Ja, men det er godt nok nemmere at stille dem, lige når man starter end 5 år efter. Så jeg kan kun anbefale, at man får stillet de der spørgsmål. Og så bruger man jo sådan, altså jeg bruger jo meget det der med, at jeg skal simpelthen forstå visionen, jeg skal forstå strategien, jeg skal forstå forretningsmodellen. Og så ligger der en hel masse andet, man ikke kommer til at forstå. Men når man har det der skelet, så begynder det altså at hjælpe.